Kan man. Det er sådan det bedste. Vi burde faktisk alle sammen være. Hey, prøv lige at komme tilbage. Vi skal alle sammen være. Kom nu. Lad os prøve det. Jeg har AV. Har jeg ikke. Hvor mange mangler? Har alle nu? Om jeg får en sej AV. Jeg vil have en sej AV. Der ligger en sej AV der. Ja, er det hasplanten? Åh, det er hasplanten. Det er hasplanten. Så går vi. Alle sammen AV. Vi mistede fucking meget tid der. Vi går bare flawless, vi gør, man. Ah! Fuck, jeg ligesom prøver den nu lugter den bare. Fuck, det var dumt af mig det der, mand. De kommer ned under, de er under heaven. Nogen var under heaven. Jeg er ked af, men hvorfor rammer de så meget lort? De rammer mere lort. Hvad laver de? Fuck, de spiller alt. Hold lige 2 sekunder. Hold lige, ej, nu stopper de. Hvordan gør du det? Hvordan gør du det? Dude. Han er hoppet ned, tror jeg. Dude, jeg tror han er hoppet ned. Pas på dem fra main. Der, ned main. Nej, han kommer fra døren, nej. Åh, hvad? Hvordan får han dig? Fuck, du er syg i hovedet. Det var dårligt. Bliv ved bomben. Ace, du fik ace. Fuck. Jeg gemmer lige det der. Fuck, luksus, mand.